Gelup. Det var en enkelt laks. Foran en sædbyrde med svær position. Og en flot flip-loop. Enkel aksel, enkel loop. Rigtig fint. Flot kombinationsbyrde med svære positioner. Det var rigtig flot skøjtet af Isabella. Hun havde en god koreografi, og hendes kjole passede godt til hendes program. Tak til Isabella.